Så, velkommen til... Ja, så... Nej, det er ikke det. Jeg styrer mere end dig. Ja. I dag så har vi en ret unormal gæst. Det er en superbokser! Vi har... Jeg tror, det er en bokser. Jeg kan se ham. Han er ret lille, faktisk. Mindre end Rey Mysterio. Stop så det der! Mindre end Rey Mysterio. Nå, her kommer Superboxer, man! Hey, du skal have det der coverbillede af. Idiot. Ej, behold det på. Det er dit champion-bælte. Ja. Hvad er du har så lidt? Nå, her Superboxer. Er du stærkere end Superman? Ja. Må jeg se? Skal vi slås så? Nej, det var det ikke. Nå, men må jeg så se det der mesterskabsspil der? Kom lige herover. Kom over til mig. Tættere på. Ja. Kom til mig, eller slår dig. Oh yeah. Jeg kan lide det. For mig så føles det bare som plastik. Har du vundet over Mikkel Kessler? Det har jeg. Hvad så med Mads Larsen? Mads Larsen. Mads Larsen. Nå, Mads Larsen. Mads Larsen. Kan du fandme ikke stærke, eller kan du udtale hans navn? Mads Larsen. Ja, Mads Larsen. Ja. Har så vundet over Batman. Nej, har du bollet med Wonder Woman? Er hun ikke bare sej, hva'? Er hun stærkere end dig, Wonder Woman, var? Er Wonder Woman stærkere end dig, var, Janne? Er det ikke den der lynpige? Nej, hvad? Er det ikke den der lynpige? Så. Er det ikke den der med den der ting der? Der er rødt tøj. Og så er du... Sidder du og skider? Superman. Nej, Superboxer. Nu stopper du. Nå, jeg vil lige høre... Er du super stærk? Ja. Må jeg se lidt 10 armbøjninger? Det var røv, dit fusker. Kom nu. Ellers så sætter jeg mig på dig. Du er ikke super stærk, når jeg er så super fed, vel? Wow, prøv lige at tjekke den her rom her. Den er fed. Jeg vejer hele 38 kilo. Stik den. Nej, så. Du vejer 9 armbøjninger. Nej. Okay. Ja, okay. Wow, er du så sgu super god til at parre, eller hvad? Kommer du bare og tager bagfra? Kom, bum! Ja. Nå. Hvordan går det så derhjemme? Er du med i Justice League egentlig? Det der superhelte noget. Det er ikke. Nå. Men Hey, er du egentlig også wrestler? nej. Skål. Det er Rey Mysterio. Og hvad så? Han er meget coolere end dig. Hvad sker der nu for dækslet? Ham her, han er stærkere. Tror jeg sgu ikke på. Hvis nu jeg er Rey Mysterio lige nu, så bliver det slåskamp. Rejs dig. Rejs dig. Du er superbokseren. Du siger, du er stærkere end ham. Bum! Det er din første gang. Nej, jeg er undskyld. Kom så, rejs dig, så bokser vi i stedet for. Det kan jeg ikke, når der er sådan noget. Godt. Det er wrestlingkamp nu, så. Superboxer, han er åbenbart en svækling, der giver op over ingenting. Og ikke stærkere end Rey Mysterio. Så Rey Mysterio er stærkere end Kessler, Mads Larsen, Superman og Batman. Jeg er ikke stærkere end Batman. Men det er jeg. Nå, okay. Wow, Rey Mysterio, han er cool, sej og stærk. Wow. Lyser. Nå, vi ses næste gang i Jeg styrer mere end dig. Ja.